Miljøliv. I dag skal vi besøge en af regionens allermindste øer. Den hedder Musholm, og den er vel knap meget mere end en forvokset sandbanke. Men på trods af sin størrelse, så er Musholm hjemsted for måske Danmarks største kaninkoloni. Og selvom den ikke ser ud af meget, så ligger der her grundlaget for en virksomhed med en omsætning på over 100 millioner og eksport til hele verden. Og farvandet her er måske et af Danmarks allermest fiskerige farvande. Forklaring følger. Velkommen til Øliv. Hvorfor er der nogen, der vælger en ø som deres hjem? Ofte helt isoleret med langt til alting og afhængig af vind og vejr, hvis man vil en tur på fastlandet. Hvordan er det anderledes at bo sådan et sted? Hvem bor der, og hvorfor gør de det? Tag med Mads Gudiksen på Øliv, når han besøger en lang række af regionens øer og forsøger at finde svar på spørgsmålene. I dag besøger vi Musholm. Øen er bare 800 meter bred og 1 km lang med en tynd tange videre ud. Der ligger et hus, som bruges af havbruget Musholm Laks. Der er virkelig ikke meget at se på herude på Musholm. Der er helt fladt, og så er der et enkelt hus, ja, og så en lade. Har der virkelig været liv herude? Ja, der har boet en familie herude, ja, i tidligere tider. I 1923, da Axon Friis og Johannes Larsen var på rundt til de danske småøer, der kom de også her. Ja. Og det var pinsedag, og det var vejr ligesom i dag. Det regnede og blæser. Ja, nemlig. Nå, der boede der en familie, en mor og far og to sønner. Ja. Og de drev gården herude og samlede måge, ikke, herude hele sommeren. Altså, der er virkelig grundlag for en ordentlig omgang økuller herude. Ja, ja. Og som man kan se, så er det helt afpillet, og det har noget med kaninerne at gøre, som vi skal høre mere om. De bor i Kaninbjerget deromme bagved. Men ellers har det været fugleæg, og der har du været med til at samle fugleæg herude. Ja, der, oprindeligt var det tre øer. Det var Sønderholm derude og Nordholm derude, og så selve Musholm her. Ja. Det ser ud, som om det er blevet sat meget pænt i stand. Hvad bliver det brugt til i dag? Ja, det bliver brugt som sommerhus. Ja. Det er Musholm Laks, der har det. Firmaet, men, som leger sig ind, ja, her på øen og bruger den. Og man kan jo se, det er solide materialer, det er lavet af. Så det har stået her i mange år. Så det er det oprindelige hus for os familie, du snakkede om, altså det har boet. Ja. Jeg kan huske, at de første gange, jeg var herovre, der kunne man stadigvæk se se rester af marken, der var pløjet deroppe over. Ja. For det har været dyrket, alt det der. Der var så stald her, ja, og så er det så blevet selvfølgelig lavet om til boen. Altså det var ligesom alle andre steder, man havde jo så at sige husdyr og alle slags. Ja. Ikke? Så for der klarede hele familien jo. Og der har været have, dyrket have her udenom huset. Så det har været som i hvilket sted, helst andet sted, man havde en gård af den størrelse. Bare med meget langt til naboerne. Ja, ja, det er der. Men jeg kan forstå, at der kommer også royal besøg en gang imellem. Jo, der har dronning Margrethe har været her et par gange der, ja, i al hemmelighed. Så bliver hun sejlet herind for, ja, lige at tage en, ja, ja, overnatning på Musholm. Ja, ja. Okay. Men det har ellers været et meget ensomt liv at bo herude, hva'? Det har det. Men i dag er det nogle helt andre beboere, som fylder øen. Og det kan man se heroppe på det, man vel nærmest kan kalde Kaninbjerget. Der er huller, og der er efterlandskaber overalt efter kaninerne. Ja. Hvordan kan det være, der er kommet så mange kaniner her? Altså, den tidligere direktør på Musholm Laks, han havde lejet øen herude, og der skulle være noget at gå på jagt efter. Så han satte kaniner og fasaner ud herover. Fasanerne, det er der ikke mere. Nej. Fordi de skulle næsten fodre, så de blev halvt sammen. Ja. Men kaninerne, de kunne. Og derfor skal man se sig for hele tiden, pludselig man træder ned i kaninhul, ja, for de er over det hele. Ja. De har undermineret øen helt. Altså noget helt op til skrænten, og så kan man se ud til De andre buer, der til buerne, ja, derude, som jo er det store fiskeeventyr, som er foregået her omkring, ja, Musholm, som vi skal ud og høre noget mere af. Så lad os komme ned ombord på båden igen, og så sejle ud og kigge på det. Og så er vi kommet ud på vandet lige uden for Musholm, og anlægget her, vi ser en del af Musholm Laks. Der ligger sådan to store anlæg, og de er altså fyldt ikke med laks, men med ørreder. Og hvad er det for nogle særlige buer, I har fået lavet her? Jamen det her, det er sådan set det, man benytter mange steder i verden. Det er det samme som man, når man graver fjernvarmerør ned. Det er plastikrør, der er formet som ringe. Ja. Der er det 60 meter, 70 meter. Ude på den anden, der er det 90 meter i omkreds. Hvor mange fisk er der nede i sådan en?
Ja, men nede i sådan en bur, der er en 7-8.000 fisk. 7-8.000 i hver af de her? I hver af de bur her, ja. Hold da op. Og vi er ved at lægge til, hvad er det for et jamen, det her, det er fartøj, vores, der ligger her? Det her, det er vores ene foderpram. Ja. Og det er den her, vi faktisk har vores foringscentral, hvorfra vi skyder foder ud i burene igennem sådan nogle vandrørslanger. Ja, så kommer vi lige op. Og det er så her, det hele bliver styret fra, eller hvad? Ja. Og hvad er han på vej ud til? Det er Jan, han er på vej ud nu med fjernbetjening for at fore fiskene. Hvorfor har man valgt at lægge sig lige her? Er det sådan for at ligge i læ af Musholm, eller hvad? Ja, det har man jo, for dengang anlægget det blev etableret i 1979, der lå vi jo helt ind i læ af Musholm, og der blev det lavet som et testforsøg med nogle buer, man skulle sælge. Men så fandt man ud af, at det egentlig var ok penge i det dengang at lave fisk. Og så har man, og det var tilbage i, var det 79? Det var 79, ja. Ud, ja. Og så har I rykket lidt længere ud, og I har også et anlæg helt ude i Storebælt. Så har vi rykket lidt længere ud herinde, der har vi en lille produktion af fisk, og så har vi en stor produktion af fisk ude i Storebælt. Okay, så det her det er bare den lille produktion, vi står og kigger på? Det her det er en lille produktion. Ude i Storebælt, der har vi nogle større buer, vi har mere vand, og vi har meget bedre forhold for fiskene. Ja. Der er enormt meget strøm og vind og røre, og det, fisken det kan godt lide at kæmpe lidt imod strømmen. Og så er vi så kommet ud til et af buerne, som ligger herude for Musholm. Og herover skal fodringen snart gå i gang, og man kan sådan fornemme, at der er noget liv under bølgerne herude. Og hvad er det, du skal gøre, Jan? Vi har en computer stående inde på floden, som vi kan styre det fra også. Men her der har vi øjenkontrol med fisken, så vi kan se, at de spiser det. Ja. Det er jo rimelig vigtigt. Okay. Også for at se deres appetit, om de kan spise mere eller mindre. Jamen, vi prøver at sætte den i gang. Vi prøver lige at sætte den i gang her. Oh, og så kan man se, at der kommer blæsende ud derovre. Ja. Og så kommer der godt nok liv i vandet. Der kommer der gang ind, ja. Er det ikke barsk nogle gange at være på arbejde herude og stå og fodre? Nu skinner solen lidt, men... Jo, det er jo fint vejr i dag, jo. Det er lidt spændende, når det blæser sådan en god cooling herude. Hvad er det, du godt kan lide ved at arbejde med sådan noget havbrug her? Ude i naturen. Naturen bestemmer over dig. Og det er det, der gør det sådan lidt spændende hver dag, kan man sige. Og så er det rimelig fritstillet, kan man sige. Altså, jeg styrer selv min arbejdsdag til en vis grad, kan man sige. Ikke? Ja. Men det er en spændende. Man er i hvert fald lige midt i naturen herude. Altså. Du får ikke bedre udsigt, kan man sige. Vel? Altså, det, men nu når vi den årside her, hvor vi siger, nu er der altså ved at være koldt om morgenen og stå op og sejle ud. Ikke? Ja. Men der overvejer du lige nogle gange, om det er det værd at stå ud af den lusing. Ja, nogle gange, men jeg kan godt lide det. Det er frit arbejde, kan man sige. Jeg kan forestille mig, at det må være koldt at stå herude, når frosten begynder at bide lidt. Det er det også. Altså, det må man sige. Der skal man være lidt. Man skal tage sig godt på i hvert fald. Ja. Ja, det ser jo helt vanvittigt ud, som fiskene går amok lige nu i et spiserus. Får de mad hver dag? Ja. Altså, jeg vil sige, det er vejret, der bestemmer i den sidste ende. Ja. Men altså, så vidt muligt hver dag, og det bliver så fodret flere gange om dagen. Hvornår skal de her så op igen? Jamen, vi er begyndt at tage op nu, så småt. Ja. Laksesæsonen er lige startet. Og så går jeg ud fra, når du skal have de her fisk op, så går du ud med snøren, og så fanger du dem op en efter en? Det tager lidt lang tid. Nå. Men der er fangst hver gang. Ja, det er der så. Ej, vi har fiskepumper ombord på vores skib der. Så der er en slange ned, ja. Og så pumper I dem simpelthen bare op? Ja, pumper dem op, ja. Vi slutter lige her på Ræresø, for det er jo her, alle fiskene de kommer hen i den her store fabrik, som I har liggende her. Og hvad er det, der foregår her? Jamen her, der har vi jo containerne, hvor vi pumper fisk fra. Først der har vi jo pumpet de fisk ind, vi har taget ind med skibet. Ja. Så bliver det suget ind på fabrikken her. Ja, og der skal man lige have hat på, har jeg fået at vide. Og fiskene, de tager ikke skade af den der pumpetur frem og tilbage? Overhovedet ikke. Vi bruger den også, når vi pumper levende fisk. Det er det mest skånsomme system, der findes. Det bliver brugt overalt i verden. Okay. Så ryger de ind i kassen herinde, ja. Hvor det er, de bliver slidtet og skåret op. Så står der to mand og piller indvoldene og ovnen ud, som jo er bare faktisk vores primære produkt, det er ovnen her. Så det hele eventyret med fisken, det er faktisk mest det her, det handler om? Det er mest det her, det handler om. Selvfølgelig laver vi også, har det også noget at gøre med fisken. Men en af de grunde til, at vi laver fisk i Danmark, det er fordi, vi er så skrabt til at lave ovnfisk.
Når vi kører mest, så kører vi 25-30.000 stykker om dagen. Det er små 100 ton. Nu bliver de kørt ned i kar. Vi har kørt ned og frosset ind i et frysehus ned i Korsør. Og så har vi også nogen, der står herovre og pakker i polikasser. Og der kører til Rusland, Belgien, Tyskland. Og hvor hurtigt var det, før de er ude på markederne? Jamen altså, det med, at de kører til Rusland, der går tre dage. Så er de i Rusland. Og så er endnu en sending ørrede altså på vej fra den lille ø Musholm over Rærsø her, og så til markederne i Rusland og i Tyskland og i hele Europa.